spillerbaren på dagens hovedtro. Så rejser jeg din hånd, for her er Odense Boldklub! Vi vil også velkommen til aftenens dommer, hvor Dyrvel. Dine dommer er Michael Anoué, Christophe Capelli. Fjerde dommer er Philippe Katz. Og assisterende dommer er Wilfred Klang og Alexander Knastrup. Dagens Dobitzer-maskotter, det er Michael Søndergaard Bøger. Han er 9 år gammel, spiller i Dalby IF og får på en 2-sejr til Sneberne i aften. Og Sebastian Greve, som ligeledes er 9 år gammel, i Ubrød IF. Han får også at OB tager sig sejr i udkamp i aften med 2-sejr. Indsamlingsskotterne kommer fra OB og Aarhus Boldklub.